World Cup styrtløb fra Kitzbühel. De afsluttende forberedelser før vinter-OL. World Cup håndbold fra Sverige. Semifinalen mellem værtsnationen og SNG, det tidligere Sovjetunionen. Liga-fodbold fra England. Dagens tipskamp på Boundary Park mellem Oldham og Liverpool. Liverpool med Bruce Grobbelaar. Alt sammen i morgen fra kl. 14.15. Og fredag aften i overskrifter. Kl. 20. Det er derude redaktionen om valrossen i Nordøstgrønland. 20.55 har i måneskin på Østre Gasværk. 21.50 inspektør Morse fra Oxford i tv-filmen Mor blandt de gejstlige. Og 23.35 en fed fidus. Engelsk satirisk føljeton i fire dele om EF og bureaukratiet. Og så har vi TV-avis. Socialdemokratiets formand Svend Auken kom her i aften hjem fra Stockholm til endnu flere problemer i sit parti. Ja, det er en af de dage, hvor jeg synes, det er hårdt. God aften, det er TV-avisen den 17. januar, og det er også dagen, hvor nu også folketingsmedlem og tidligere gruppesekretær Arne Jensen kraftigt kritiserer partiledelsen. Kriminalretten idømte i dag en fængselsdom for sexchikane efter en 61-årig straffeparagraf, aldrig før brugt. Har vi spioner og påvirkningsagenter i Danmark? De var her under den kolde krig, men nu har vi jo fred. Unge lærlinge får tilbud om at komme i praktik i udlandet. De første forsøg er afsluttet med fine resultater. Den socialdemokratiske topledelse mødte i dag skarp kritik på partiets gruppemøde. Gå nu åbent og ærligt ud og indrøm, at vi selv har skabt de problemer, vi er i, lød opfordringen. Det var en af Socialdemokratiets trofaste partisoldater, tidligere gruppesekretær Arne Jensen, som på gruppemødet i dag langede kraftigt ud mod partiledelsen. På gruppemødet sagde han blandt andet: alle i dette land ved jo, at vi har problemer for tiden. De er ikke presseskabte. Vi har selv skabt dem. Lad dog være med at benægte fakta. Kritikken rammer først og fremmest folketingsgruppens næstformand Torben Lund, som står her til højre, som ifølge Arne Jensen har lavet sig misbruge til at lægge låg på sagen ved at gå ud og sige, at medierne var årsagen til krisen i Socialdemokratiet. Men heller ikke partiformanden Svend Auken gik om forbi. Arne Jensen kritiserede, at formanden ikke tog hjem fra et møde i Sverige, straks partiets synspunkter skulle forsvares. Det game, altså det spil, der kører nu, er jo ved at udvikle sig til noget, vi ikke kan styre, sagde Arne Jensen, som ovenikøbet kunne fortælle sine gruppefæller, at han var blevet truet med at få frataget alle sine poster i gruppen, hvis han kritiserede ledelsen. Hvad han altså gjorde alligevel. Meget sigende var der ingen, som på S-gruppemødet imødegik kritikken fra Arne Jensen. Svend Auken afviser til gengæld den kraftige kritik af hans evne til at lede partiet, men samtidig indrømmer han, at der er tale om hårde dage. Socialdemokratiets formand Svend Auken vendte her til aften hjem fra Stockholm, hvor han er deltaget i Arbejderbevægelsens nordiske samarbejdsudvalgsmøde. I lufthavnen ventede folketingsgruppens næstformand Torben Lund med nyt om uroen i partiet. Jeg synes, det er rigtigt, at man kan diskutere alle personer i Socialdemokratiet. Det, jeg ville håbe, det var, at vi i højere grad kom til at diskutere de politiske problemer i det danske samfund. Er det, der ligger bag det her, i virkeligheden en magtkamp mellem dig og Ritt Bjerregaard? Ja, det håber jeg bestemt ikke. Du håber det ikke? Nej, det håber jeg bestemt ikke. Det er i hvert fald ikke fra min side. Jeg prøver sammen med alle mine kolleger i Folketinget, vi har jo godt indbyrdes forhold, selvom man måske engang vil kunne få det modsatte indtryk, når man læser avisreportagerne. Vi prøver i fællesskab at formidle de socialdemokratiske synspunkter. Et medlem af den socialdemokratiske folketingsgruppe sagde i dag, at den her krise er ikke medieskabt, som nogle af jeres folk hævder. Det er et reelt problem i gruppen, og det kan gruppen kun selv løse. Har han ret? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke været i gruppen, og jeg har ikke set den pågældende udtalelse. Jeg vil ikke udtale mig noget, jeg ikke har set. Svend Auken, hvordan påvirker den her situation dig? Kan du nå frem til at sige, nej, nu vil jeg ikke mere, jeg smider dig fra mig, eller bliver du mere ivrig for at være formand for Socialdemokratiet?
Nej, det er en af de dage, hvor jeg synes, det er hårdt. Så det har været sådan en lidt besværlig dag, men heldigvis er der også de gode dage. Hvornår kommer de gode dage der? Ja, de har været der indtil i dag. Tror du, at du også har overtaget gruppeformandsposten? Nej. Foran Svend Auken ligger der mange problemer. Debatten om hans egnethed som partiformand og striden med Ritt Bjerregaard om holdningen til Vestunionen. Hertil kommer det ødelagte samarbejdsforhold mellem Svend Auken og Ritt Bjerregaard. Et ødelagt forhold, som nu er ved at rive partiet i stykker. Ritt Bjerregaard fastholdt i aften sit synspunkt på Vestunionen, altså årsagen til striden. Det skete i et foredrag på Silkeborg Højskole. Mange mødte i aftes op på Silkeborg Højskole for at høre Ritt Bjerregaards foredrag om Danmark i det nye Europa. Og her stod hun fast på, at det er vigtigt at diskutere, om Vestunionen som forsvarsalliance kan få betydning for danskerne fremover. Vestunionen har en politik, der bygger på atomvåben, som vi er modstandere af, og den har også en politik, der går ud på, at man skal kunne operere uden for sit eget område. Det har vi også været modstandere af, Socialdemokratiet og et flertal i Folketinget. Men det er der jo ingen, der siger, den bliver ved med. Det er der jo ingen, der siger. Der er jo heller ingen, der siger, at NATO bliver ved med at have de funktioner, NATO har. Og det, jeg har dristet mig til at sige her for nylig, det er, at hvis Vestunionen kommer til at spille en rolle, så synes jeg, det er bedst, at Danmark er med. For jeg synes, det er en fordel at være med de steder, hvor der bliver truffet beslutninger. Ritt Bjerregaard vil ikke udtale sig om partiformanden Svend Aukens reaktion på hendes synspunkter. Men hun fastholder, at det er vigtigt at diskutere Danmarks forsvars- og sikkerhedspolitik efter opløsningen i Østeuropa og Sovjetunionen. Altså, jeg har selvfølgelig synes, det har været temmelig irriterende, at det har været indimellem så svært at komme til at snakke om Vestunionen, og så er det blevet gjort til alt muligt med magtkamp og den slags ting, og det synes jeg ikke, det er. Jeg ville da ikke have snakket om Vestunionen, hvis det var det, jeg var ude på, fordi jeg tror ikke, det er noget særligt folkeligt emne. Men jeg synes, det er vigtigt for Danmarks fremtid, og derfor synes jeg, vi skal snakke om det. Der var mødt et par hundrede tilhører op til foredraget på Silkeborg Højskole. En midaldrende mand i offentlig stilling fik i dag 6 måneders betinget fængsel for at have presset en kvindelig medarbejder til samleje. Det er gennembrud i kampen mod sexchikane, siger ligestillingsekspert. Kriminalretten i Hillerød skrev i dag retshistorie ved at dømme en 52-årig mand efter paragraf 220 i straffeloven, der i alle de ordene har stået, der aldrig før blevet brugt. Paragrafen siger, den, som ved groft misbrug af en persons tjenstlige og økonomiske afhængighed skaffer sig samleje med den pågældende, straffes med fængsel indtil 1 år. Samlejet fandt sted i sommeren 1991 i en bil ude i tjenstligt ærne. Forinden havde der været måneder med sexchikane på selve arbejdspladsen i form af berøringer, megen tale om sex og fremvisning af billeder. Dommen på de 6 måneders fængsel blev gjort betinget, fordi manden er over 50 år og hidtil ustraffet. Med denne opsigtsvækkende straffedom i dag i Hillerød er der i de sidste 8 måneder truffet 3 vigtige afgørelser imod sexchikane på arbejdspladsen. I juni måned vandt en kvindelig ansat en erstatningssag mod SID i Forborg. I september måned fik en kvindelig ansat flere 100.000 kroner i erstatning fra et fagforbund i København. Og så altså denne straffedom i dag imod en offentlig ansat. Ligestillingskonsulent i HK, Vibeke Abel, mener, at forbuddet mod sexchikane nu har fået sit endelige gennembrud. Tidligere var mange bange for at virke snærpet, hvis de sagde fra. Nu tør de godt, siger hun til TV-avisen. Forhåbentlig vil disse 3 afgørelser forhindre nye sager, og ellers ved kvinder nu, at de kan få retten på deres side. Kvinden fik tilkendt 20.000 kroner i erstatning, og den dømte afgør tirsdag, om han vil anke. Udland. Saddam Hussein erkender nu sit nederlag i Golfkrigen, men i en tv-tale til folket i anledning af 1-årsdagen for krigens udbrud, siger han fortsat, at Irak vandt en moralsk sejr. Vi tabte krigen mod overmagten rent materielt og teknologisk, men vi vandt en moralsk sejr, sagde Saddam og lovede, at Irak ville blive genopbygget, også økonomisk og militært, trods FN's internationale boykot. I nat demonstrerede 10.000 unge i gaderne for at fejre krigen, og også i den sønderbombede by Basra var der støttedemonstrationer for Saddam. Den amerikanske præsident George Bush benyttede i øvrigt årsdagen til endnu en gang at opfordre det irakiske folk til at bekæmpe Saddams styre. Men foreløbig holder Saddam skansen. I går fik han en medalje af sine hærledere. Rygklapperi er en nødvendig politisk dyd i den irakiske elite. Saddam fik medaljen for sin indsats for at holde sammen på Irak trods de økonomiske sanktioner.
Og for at understrege sin solidaritet med Iraks nødlidende befolkning, sværgede Saddam i går at spare på tøjkontoen. لكن لأنه هذا الموضوع يتطلب قسم عن شراء الملابس لنفسي والمواد الكمالية من السوق التجارية لنفسي ولمدة سنة كاملة اعتبارا من هل Trods Saddam Husseins påståede beskedne levevis er Bagdads forretninger velforsynet med alle mulige luksusvarer, der kan købes af dem, der har amerikanske dollars. Freden er ved at indfinde sig i Mellemamerika. I aftes underskrev regeringen og oprørsbevægelsen i El Salvador en fredsaftale efter 12 års borgerkrig. Alle slags følelser kom i brug, da nyheden om underskrivelsen af fredsaftalen nåede til hovedstaden San Salvador i går. For første gang siden borgerkrigen mellem regeringen og de venstreorienterede oprørere startede for 12 år siden, kunne borgerne vise deres ansigter frem i en demonstration uden angst for at blive genkendt. Fredsaftalen blev endeligt underskrevet i aftes i Mexico, men forhandlingerne har stået på i 2 år. I oktober erklærede oprørsbevægelsen ensidig våbenhvile for at presse regeringen til en fredsaftale. Ifølge aftalen skal FMLN nedlægge sin militære afdeling, men får til gengæld